rum, så holder vi en helt særlig gudstjeneste her i Skanderborg Slotskirke. Så inviterer vi beboere og medarbejdere fra landsbyen Sølund til at komme til gudstjeneste. I forbindelse med sådan en gudstjeneste her, der er en særdeles vigtig ting, det er gentagelse og genkendelighed. Så noget kort og genkendeligt. I østen stiger solen op, det er sådan fast inventar, det er en slager. Det er ikke så godt, hvis den ikke er med. Og ellers så er det også vigtigt, at der er nogle konkrete ting, som beboerne kan se. Det hele må ikke drukne i ord. I dag der havde jeg taget min store præstekjole kuffert med, og vi startede med at finde præstekjolen frem, pakke præstekraven ud og få den sat på plads. Og så kunne vi så gå i gang og høre klokkeslagene. Så er vi ved at være klar til at holde gudstjeneste. Så kom der musik, så skulle vi synge, så skulle vi bede sammen. Nede i kufferten, der var der en ekstra kuffert, en lille prædikenkuffert. Der var der en t-shirt med en regnbue, der var en lille dukkemus, og så var der også et lille får. Og på den måde kunne vi få fortalt for hinanden historien om Noas ark og regnbuen, der blev sat på himlen som et tegn på en fredsaftale, en kærlighedsaftale mellem Gud og mennesker. Det er jo altid en overvejelse værd, hvad får beboerne fra Sølund med fra sådan en gudstjeneste. Og jeg er ret overbevist om, at når de hører musikken, så påvirker det deres krop. Det kan man sådan se på, hvordan de reagerer på musikken, lytter til musikken. Så tænker jeg, at en væsentlig ting er jo også bare det at komme ud fra hverdagens dagligdags rammer, men også når de kommer ind i det særlige rum, som kirkens rum er, de pludselig oplever et rum, hvor tingene lyder og spiller på en helt anderledes måde. Og nogle af dem kan jo sagtens genkende mig, og synes at bare det at mødes på den måde i sig selv også er noget godt. Og fællesskabet på den vis er jo også vigtigt, at vi har med og at vi signalerer.